Kan du godt lide at strikke, mens du er på farten, så er strømpestrik noget for dig. Men inden du overhovedet går i gang med at strikke strømper, så har jeg en gratis basis guide til dig, der handler om at strikke strømper og forskellige ting, som der er rigtig godt at vide, inden du går i gang med at strikke strømper. Når du strikker strømper, så lærer du et hav af teknikker undervejs. Så det betyder, at ved at strikke strømper, så kan du faktisk blive en endnu bedre strikker, end det du er i dag. Og drømmer du om bare at have de her dejlige, lækre strømper nede på fusserne her, når det bliver vinter igen, så er det bare nu, du skal i gang. For der er ikke noget bedre at strikke nu her om sommeren end sokker, fordi det varmer ikke nede i skødet. Det bliver ikke ubehageligt at sidde med i hænderne. Og så fylder det ikke ret meget, og så er det jo bare perfekt at have med på farten. I mit gratis kompendie, der handler om at lære at strikke strømper, der fortæller jeg om forskellige hæltyper og tåtyper. Og du får også en gratis lille, hvad kan man kalde det, mini-workshop, online mini-workshop i, hvordan du strikker strømper. Det finder du til slut i kompendiet. Et af de rigtig gode tips i forhold til, når du skal til at strikke strømper, det er at beslutte dig for, skal det være på strømpepinden, skal det være med Magic Loop, eller skal det være med nogle af de her nye trekantede pinde her, man kan strikke med, og de findes fra forskellige firmaer. Prøv det af og se, hvad der falder dig bedst ind. Nogle dropper fuldstændig at strikke strømper, fordi de kun har prøvet på strømpepinde, og de kan bare ikke forlige sig med de her pinde. Andre, de prøver Magic Loop, men det er ikke noget for dem, og derfor tænker de, at strømpestrik ikke er noget for dem. Og igen, så er der nogen, der prøver de trekantede pinde og synes, det er svært. Men hvem ved, måske er det lige præcis den trekantede pind, der er noget for dig. Måske er det Magic Loop, eller også er det strømpepinden. Det jeg lige anbefaler, når man strikker på strømpepinde, det er, at der er tit seks i et sæt. Jeg strikker aldrig med mere end fire pinde. Jeg strikker rundt på tre i en trekant, og så strikker jeg med den fjerde pind. De andre to, det er reserver. I kompendiet, der lærer du lidt om sokkens anatomi. En sok, den begynder eller slutter afhængig af, om den er strikket op fra eller nedefra, med en kant, oftest en ribkant. Så kommer der et ben, det her det er et kort ben, en hæl, en kile, en fod og en tå. Og strikker du nedefra, så begynder den med en tå, en fod, ofte en kile, en hæl, et ben, og så slutter den af med en rib eller en anden kant. Det er fuldstændig ens, uanset om du strikker op fra eller ned fra. Det er en ren præferencesag. Rigtig mange, de har haft stor glæde af at strikke to på en gang. Det er en smagsag, om man foretrækker det. Personligt så foretrækker jeg selv at strikke en sok ad gangen. Jeg har ikke noget problem med at skal i gang med den næste. Det er ikke hurtigere at strikke to på en gang. Der hvor det er, at det bliver hurtigere at strikke to på en gang, det er, at du er i gang. Der kommer ikke noget ventetid ved, at du har lukket af, og så skal du til at slå op igen. Måske kommer du til at slå op til et andet striktøj i mellemtiden. Det er ligesom det, der bliver kortere. Selve strikketiden, om du strikker en af gangen eller to af gangen, den er præcis den samme. Her der kan du hente dit gratis kompendie om, hvad du skal vide, inden du går i gang med at strikke strømper. Og der har du også 10 strikkere, der giver deres bud på, hvorfor det er, at du skal strikke strømper, i stedet for så meget andet. Hent kompendiet og bliv klogere på det der med at strikke strømper. Det er helt, helt gratis.